Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video på The BB. I dag skal vi lave brownies. Vi har simpelthen valgt at gå med den færdiglavede version, fordi det er det, der har været nemmest og mest tilgængeligt for os. Vi har valgt at gøre det på vores måde, og I kan gøre det på jeres. Velkommen til The BB's køkken episode 2. Nu åbner vi kageblandingen, og så hælder vi kageblandingen i 1 dl vand. Her har vi et decilitermål. Og nu hælder jeg 1 deciliter vand i min kageblanding. Nu skal vi hente en ske. Og der var ikke en. Vi kigger lige herover. Og der var en. Og nu skal vi til at røre rundt i kageblandingen i 3-4 minutter. Og nu skal vi bare røre bare. Det bliver en timelapse her. Hold det klipper ud i den anden hånd. Hvad står der? Rør til hvad? Rør til den af. I cirka 3-4 minutter rør til den af glat og blank. Det dufter godt. Det dufter luksus. Og i den her tager vi også noget. Lige brownie. Jo, det skal der på. Altså, det skulle sgu da ikke på chokoladekagen, men det gør chokoladekagen bedre. Ja, det var det. Skulle man lukke i? Skulle hvad? Kan man det? Smeldt noget sukker og sådan noget salt i. Skulle man på? Det er fucking farligt at lave karamel. Nu er den simpelthen rørt rundt, eller som man vil sige, blandet sammen. Og jeg fik lidt hjælp af Elias Webs. Hvad så der? Og nu skal vi have fundet noget bagepapir til bageform eller bagepladen. Hvor skal vi starte? Og nu får jeg lige lidt mere hjælp af Elias, som egentlig skal hælde kageblandingen op i, ned i bageformen her. ja, det han siger basically. Okay, inde i mit hoved. Også et... Ja, der blev det der visualiseret. Ja. Som noget helt andet. Det gjorde det også ved mig. Men det er ikke det, man skal tænke på, når man laver brownie. Så tænker man på brownie. Så kan den nem. God. Og så jeg er ved at optage en vlog, en efterårsferie vlog. Den er ikke ude endnu, men den kommer snart ud på min kanal. Der er link i beskrivelsen til den, hvor vi har bagt en anden kage. Det er ikke med i vloggen, men den har vi bagt til. For det her der er ved at være sidste omgang. Bum. Og så skal vi lige rundt her. Må vi håbe, kagen bliver god. Selvfølgelig gør den da det, der er ikke noget med at håbe. Jamen altså, den skal fordeles smart. Vi vender lige tilbage, når den er fordelt rundt. Nu har vi egentlig fordelt dejen i selve, hvad kalder man det? Ja, det er en form. En form, ja. Nu skal vi lige have, og så har vi lagt en kiks i midten for lidt dekoration. Så skal vi have nogle nødder i, og så bagefter en smule salt. Meget lidt, men det skal i. Værsgo. Han skal tage en ordentlig håndfuld, men se som sådan her. Ja, okay. Sådan der. Og så skal vi have en smule salt. Ikke meget. Meget lidt.
Så nu skal de simpelthen ind i ovnen. Vi vender lige tilbage lige om lidt. Nu har vi simpelthen taget den ud af ovnen, og planen er egentlig, at vi skal taste. Hvad er det der i bil? Det har været en cookie, jeg har proppet ind i midten, som nu ligner noget, det ikke skal ligne. Men jeg ved ikke, om det her kan komme på YouTube på grund af det. Nå, ja, kom. Hvad siger vi? En rigtig fornuftig. Det er min reaktion også. Får den til. Jeg tager mig normalt ske. Here we go. Min reaktion. Okay, den er faktisk god ud. Hvad er det? Du laver outro. Jeg skal lige spise færdig. Tusind tak fordi I så med. Det var simpelthen alt for den her video. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber I nød det der afsnit af The BB's Køkken. Og vi ses næste gang.